Hej sammen og rigtig mange af velkommen tilbage til min kanal. I dag der er det den 29. december, det vil sige, at det snart er nytår, men det har også lige været juleaften. Og så juleaften får man jo nogle gaver, og den kunne jeg rigtig godt tænke mig at vise, fordi at det er blevet totalt efterspurgt, om jeg vil vise mine gaver, eller sådan, hvad jeg fik julegave. Så here we come, julegave haul 2017. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Jeg kan starte med den gave, jeg gav mig selv. Eller det er lidt en undskyldning for, at det var en julegave. Men jeg var inde i Ilum, inde i Celine, og der købte jeg nogle mega fede solbriller. Måske har I set dem på Insta og alt det der. Men de er voldfede. De er sådan lige mig, de her. Og jeg tænker også, at de bliver mega fede til sommer. Så ja. Af min bror, der fik jeg noget chokolade. The Magic of Christmas Simply Chocolate. Altid dejligt at have. Så fik jeg sådan nogle masker fra sådan Origins. Og den første, det er faktisk en, jeg har i stor, men som jeg næsten ikke har mere af, så det er mega lækkert lige at få en ny en. Og det er sådan en clear improvement, og den er sådan dybderensende sådan til porerne og sådan noget. Det er sådan en maske, som du så skyller af med varmt vand. Den kan virkelig anbefales. Så fik jeg en, som jeg aldrig har set før, faktisk. Den hedder Out of Trouble 10 Minute Mask to Rescue Problem Skin. Og udover det, der fik jeg 4 af de her sheet mask, men jeg har allerede brugt sådan der 3 af de andre. Men den, der er tilbage, er Jasmine Softening Sheet Mask. Så det er sikkert en, der skal blødgøre ens hud. Og jeg synes, at jeg elsker de her. De er mega nice, når man ligner en eller anden seriemorder, når man har dem på. Så det er virkelig glad for, at jeg har fået. Så fik jeg af mine lillebrødre den her. Og det er sådan en, okay, jeg kan lige prøve at vise det. Det er sådan nogle duftepinde, og det havde jeg virkelig ønsket mig. Og det her, det ser ud som mit yndlings, den der mærke, fordi jeg har også et duftlys, det står lige der fra det. Og jeg synes bare, det er så flot. Og hvis I ikke ved, hvad duftepinden er, så er det sådan en pinde, man tager ned her i det her glas. Og ja, det er bare vildt flot at have stående også. Så fik jeg også mit yndlingsprodukt. Og jeg har så skulle leve uden det i sådan 2 måneder eller sådan noget. Det er fra Bare Minerals, og det er deres sådan der foundation powder-agtig. Det er en løs puder, som er sådan foundation-agtig. Og jeg svæver, det kan godt være, at folk tænker sådan, det gjorde jeg også i starten. Men den er så god, den her. Jeg brugte den sådan der september, oktober, sådan hver dag. Jeg har den i farven medium beige, og så er det bare den original. Så det er ikke den, der gør huden malt, men det, den er bare sådan original. Den næste ting var jeg lidt i tvivl, om det var et askebæger, eller hvad det var. Jeg tror, det kan bruges til bygget til. Men det er i hvert fald det her, den her hud, som er til smykker. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at have mine smykker nede. Jeg tror, jeg kommer til at lægge min ringe dernede, og så sådan lægge den som pynt. Men det synes jeg er virkelig, virkelig sød. Så fik jeg så en Fuck Art Make Tees t-shirt. Og hvis I ikke kender det, så er det det her mærke, bedre kendt som Famed. Og de er sådan meget kendt for ligesom at have de her små, mærkelige sådan, citater foran. Og det her, det er bare sådan en trøje, som er sådan lidt oversized i det. Hvid, hvor der så don't do it. Så fik jeg en bog af julemanden, Sofies Verden. Og det er en filosofbog. Den internationale bestseller af filosofiens historie. Romanen, der fik alle til at læse og diskutere de gamle filosofer. Og det handler om en eller anden Sofie, der får nogle breve og sådan noget. Tak, julemand. Og så mine 2 lillebrødre, der fik jeg sådan nogle her malerier. Og det så vildt sødt. Et træ, og så spurgte jeg, hvad det her skulle ligne, men jeg fik ikke rigtigt et svar. Men det er fordi, at jeg elsker sådan der, når børn tegner, fordi der er så meget ved det. Altså, der er så meget, man kan bare se, hvor meget de har i deres hoveder. Sådan, det er kunst. Så fik jeg nogle kæder fra Avenue. Og det er bare sådan 2 kæder i 2 forskellige sådan størrelser. Det er jeg også rigtig glad for. Så fik jeg endnu et smykke fra Trine Tuxen Jewelry. Jeg kan seriøst ikke sige jewelry. Og det er sådan en lillefingerring. Eller, jeg tror faktisk, det var meningen, at de troede, at den skulle passe mig sådan. Men det gør den ikke rigtigt. Men den passer til gengæld min lillefinger. Så jeg kan bare bruge den som lillefingerring, fordi jeg har faktisk heller ikke nogen lillefingerring. Så det passer helt fint. Og den er jeg rigtig glad for. Den er rigtig sådan flot og simpel. Så fik jeg sådan en her trøje fra Nord. Det er bare sådan en hvid trøje, hvor der står Relivion. Hvad? Der står et eller andet her. Og så er der sådan og skuld her ved kraven. Udover det, der fik jeg et par vildt fede hyggebukser. Mega søde, som jeg også sådan bare hygger rundt med herhjemme. Og et gråt pyjamasæt. Sådan bare sådan noget blødt, varmt pyjamasæt nu, hvor det også er vinter og sådan noget. Så fik jeg et par bukser og en sweater af min mor, som jeg sådan vidste, jeg ikke rigtig kom til at gå med. Så jeg byttede det så til en badkåbe, fordi det havde jeg ønsket mig, det fik jeg så ikke. Så jeg byttede mig bare til den her. Og seriøst, jeg glæder mig så meget til, at jeg skal bade på det her på. Jeg håber ikke, jeg har glemt noget, det tror jeg ikke.
Men ja, det var i hvert fald alt for mine julegaver. Jeg håber, I kunne lide den her video, og så smid et like. Det er selvfølgelig ikke for at prale og alt det her, men det tror jeg godt, I alle sammen ved. Og så er jeg bare mega taknemmelig for, hvad jeg har fået i år. Det er nogle vildt lækre ting, og sådan lidt wellness og sådan noget. Men ja, så tusind tak, fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!